Det er sådan et af de numre, vi har kæmpet for, altså bandet. For det som har været et af de numre, som er meget signaturagtigt for pladen, synes jeg. For vores proces. Og ja, for det nye, der sker. For alt det nye, der ligesom er sket. Har det der mørke, trip-hoppet... Det er noget, det stiger. Syret. Du synger anderledes, kan jeg huske, jeg tænkte over, da vi skrev nummer. Vi spiller alle sammen lidt anderledes. Ja, en anden tilgang til at være turbo-weekend på en måde. Ja. Det synes jeg er meget essensen af det nummer. Det var meget vigtigt for os at få det her nummer med på pladen. Ja. Helt klart. Der er noget andet, lidt om noget trip-hoppet, noget... Samtidig med, at det jo også at det bliver sådan storladent, men det bliver ikke på sådan en, det ikke på sådan en patetisk måde. Nej, lige præcis. Det starter stadigvæk den der... Sådan det er dark, man må sige. Det har nogle ubehagelige mørke undertoner, som er... Ja, der er nogle mørke billeder i det.